Hej alle sammen. Velkommen til en ny video. Jeg ved godt, det er en god måneds tid siden, jeg har lagt noget op sidst. Det har der været en god grund til. Mig og fruen, vi har haft sindssygt travlt med at renovere det næste rum i vores hus. Og det er det værelse, det vil sige, det er det kontor, som jeg egentlig var flyttet ind på, da jeg flyttede fra stuen. Ja, der har bare været fuld knald på. Jeg tænker lige, at jeg vil lave en lille roomtour herinde. Fordi det her, det er så blevet det nye sted, hvor jeg har kontor. Men det er også blevet det nye sted, hvor jeg sidder og arbejder med videoer. Og kan optage videoer og alt sådan noget forskelligt. Så det vil vi lige prøve at lige tage en lille tur på. Og så kan I også se, hvorfor jeg har været væk så lang tid. I hele huset, der har vi sådan noget hessian her. Og det her hessian her, det er noget... Ja, det er noget værre lort for at sige det mildt. Det er næsten ikke til at pille af. Så det vi egentlig har gjort, det er, at vi har simpelthen spartlet udenpå. Det er simpelthen blevet så flot og så glat, at det næsten er svært at se. Og så har vi fået lavet herinde nye placerer, nye pynteting i vindueskarmene. Det er fruen, der fyrer den af. En lille stol herovre til, hvis man har gæster. Der er lidt hygge heroppe for loftet i form af noget... Ja, gennemsigtige gardiner. Jeg har fået lavet en væg herovre, som gerne skulle gøre, at det ikke runger så meget. Nu har vi ikke lige fået så meget herind endnu, så det kan godt være, at det, ja, det runger nok stadigvæk en lille smule desværre, men det er sådan, det er. Det skulle i hvert fald gerne tage meget af lyden. Så har vi fået skab op herovre, og der har jeg selvfølgelig fået til alt mit kameraudstyr. Selve mit setup, det er egentlig herovre. Og det består jo egentlig af, at jeg sidder og, har min skærm. Og så kan jeg koble hertil, der kan jeg koble min bærbar til. Jeg har mit lys, mit stativ, hvor jeg kan sætte mit kamera fast. Og ellers så er det egentlig bare sådan et simpelt og enkelt setup, hvor jeg har det, jeg skal bruge. Og jeg har mulighed for at tage min MacBook, som kun har en... Jeg tror, det er 11 eller 13 tommer skærm, og ligesom få den op i en lidt større skærm her. Ellers så... har jeg fået min taske op at hænge, og videoen er ikke sponsoreret eller noget, det ved jeg også godt, det ikke plejer at være, men I ved jo også, at jeg er en kæmpe sokker for GoPro, og der har jeg faktisk den taske, jeg lavede et review på for noget tid tilbage, den er jeg mega glad for stadigvæk, og så senere hen, der fik jeg købt en lidt større taske, som jeg så ikke har lavet noget på, men det var egentlig bare fordi, jeg havde brug for lidt større. Det der nede, det er daytripperen, og det der, det er, jeg kan ikke huske, om de kalder det weekend bag eller sådan et eller andet. Det er i hvert fald en lidt større model, der kan være lidt mere i. Og til fælles har de begge to et rum herop, hvor du kan lægge dine GoPro ting, og så passer det med min drone, og det kan være her. Så det er mega fedt. Ellers så har jeg lige min GoPro her, og den nederste skuffe er ikke min, men den øverste skuffe er faktisk min, og der har jeg simpelthen fået lavet det hele nu, så det er delt op. Så jeg har alle batterier, jeg har alt lys, jeg overhovedet har, jeg har forskellige slags lys. Så har jeg herovre batteribank, harddisk, kabler, alt i den her kasse her, det er til mit Sony-kamera, og alt i den kasse her, det er til mit GoPro, og der ligger et hav af forskellige beslag og alt muligt. Men bare det, man har fået organiseret det hele, det er simpelthen mega, mega fedt. Og ellers så har jeg, heroppe, har jeg fået en hylde, hvor jeg har alle mine forskellige tripods. Og den kan vi da lige prøve at tage ud en gang. Men der ligger simpelthen alverdens forskellige små og mellem håndtag, der kan trækkes ud. Og GoPro håndtag og GoPro flydehåndtag og ja, alt hvad man overhovedet kan tænke sig til, man kunne bruge af mini tripods, det har jeg. Og så har jeg ved siden af egentlig bare en rodekasse, hvor der ikke ligger så meget i, men det er bare stille og roligt. Kamerastativer, det er også en god ting at have, hvis man skal filme et eller andet og stille det op. Ellers så kan vi prøve at sætte kameraet op og lige se, hvordan baggrunden ser ud, når jeg sidder her nu. Sådan der. Sådan er det blevet til. Jeg kan lige prøve at lægge et klip ind for en tidligere video, hvor I lige kan se. Og som I nok kan se på det, jamen der er baggrunden, det er noget værre lort, det er rodet, det er mørkt, det er træls at kigge på. Nu der har jeg fået lavet sådan, at jeg har en fed baggrund, synes jeg selv i hvert fald. Og jeg har fået lavet det sådan, at ja, jeg har mit
lys herovre. Det er lidt hæftigt. Jeg har ikke lige fået 100% sat det hele op endnu, sådan som det skal være. Men i hvert fald så har jeg mit lys herovre, som giver lys på mig. Og så har jeg mit kamera. Og så har jeg jo min trådløse mikrofon, jeg kan bruge. Jeg ved ikke, hvor meget det runger herinde lige nu. Det er nok begrænset, hvor meget mere jeg kan gøre, fordi jeg har ikke lyst til at overklistre alle væg alt for meget, men det fungerer egentlig meget godt. Og det er mega fedt, det væg her. Det tager også meget. Jeg tror, det var dobbelt så slemt, før vi fik sat den her op, faktisk. Så der er i hvert fald mulighed for nu at lave nogle fede videoer, hvor man kan sidde og vise ting. Men det var egentlig bare en lille video for mig af til jer, hvor jeg lige viste mit nye optagelsesrum / kontor / ja, her sidder jeg og bruger noget tid på at ja, gøre alt, hvad man nu gør. Jeg skal selvfølgelig nok sørge for at lave nogle fede videoer til jer i fremtiden. Man kan sige, at det har taget rigtig, rigtig meget tid. Det har ikke bare lige været at ja, sætte det op. Altså, vi troede seriøst først, at vi kunne lave det på en weekend. Så tænkte vi, at så bruger vi 2 weekender. Så begyndte jeg at bruge nogle hverdage, og lige pludselig før jeg så mig om, så røg der en weekend mere på, eller i hvert fald klatter en weekend. Men det er jo lige så meget, fordi der går sindssygt meget tid med at skal ud og hente ting og alt sådan noget, så det er sådan, det er. Det tager bare noget tid. Men jeg håber, I synes, det er fedt. Fremtidsmæssigt, et eller andet tidspunkt her, når vejret bliver til det, jamen så skal vi ud i haven. Vi skal ud og have kigget på vand og vandfald og alt det forskellige. Jeg skal også videre faktisk et tidspunkt med projektet herhjemme, hvor at det næste det bliver gangen, og så bliver det stuen, og så et eller andet tidspunkt soveværelset. Altså vi har simpelthen hæsjen i hele huset, og det eneste vi har fået lavet, da vi flyttede ind, det var køkken og bryggers. Hvis der nu skulle være stemning for inde på kanalen og se noget af de her renoveringsprojekter, jeg laver, jamen så skriv det endelig lige nede i kommentaren, fordi at jeg kan sagtens lave nogle klip med det og sætte det sammen til en fed video til jer. Men jeg har ikke gjort det med det rum her, fordi at det var egentlig lidt et prøverum, hvor vi ligesom skulle finde ud af, kan vi selv gøre det, og hvis vi selv kan, hvor godt bliver det så, og så videre, sådan at ja. Og det blev faktisk rigtig godt. Et godt resultat til allersidst her, så det var mega fedt. Men skriv ned i kommentaren, hvis I føler og synes, at det kunne være fedt at se noget video med noget renovering. Der er i hvert fald rigeligt at tage fat på her. Ellers så tror jeg bare, at jeg vil takke af for den her gang. Og så vil jeg få redigeret videoen. Så tak fordi I så med. Rigtig god dag, rigtig god aften. Og ja, husk at give den et like-video, hvis I kunne lide den. Husk at abonnere hernede i hjørnet. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Så skal jeg nok sørge for her i løbet af sommeren at proviantere jer med nogle fede videoer med lidt forskellige indhold. Vi ses til næste video.